I Hard to Get arbejder spillerne sammen om at gætte det rigtige ordkort. Kun vidnet kender det rigtige ordkort, og vidnet skal forsøge at give spor til detektiverne i form af dilemmakort. Lad os se, hvordan man spiller Hard to Get. I æsken finder du dilemmakort, nøglekort, dobbeltside ordkort. Træk 16 tilfældige kort fra bunken med ordkort og læg dem i formationen 4x4. I det første spil anbefales det, at I bruger dilemmakortene for begyndere. Du kan kende dem på, at de har en grøn kant. Vælg en spiller, der tager rollen som vidnet. De øvrige spillere er detektiverne. Vidnet trækker et tilfældigt kort fra bunken med nøglekort. Vidnet og kun vidnet kigger på kortet. Kortet viser, hvilket kort på bordet, som er det, detektiverne skal gætte. Nu er I klar til at spille. Hard to Get spilles over 5 runder. Hver runde forløber således. Vidnet trækker et dilemmakort fra bunken og læser det højt. Vidnet tager stilling til, hvilke af de to muligheder på kortet, som passer bedst til det ordkort, detektiverne skal gætte. I det her tilfælde kunne det være ordet rundt, der passer bedst. Detektiverne skal fjerne mindst et, men gerne flere kort fra bordet, som de ikke mener passer på de dilemmaer, vidnet har valgt. Vidnet afslører nu, om det rigtige ordkort er mellem de kort, detektiverne har fjernet. Hvis det er tilfældet, så har både vidnet og detektiverne tabt spillet. Hvis det rigtige ordkort stadig ligger på bordet, går I videre til næste runde. I hver runde bliver der færre og færre kort på bordet. I femte og sidste runde skal alle ordkort på nær et fjernes fra bordet. Hvis det rigtige ordkort er tilbage på bordet, så har I vundet spillet. Hard to Get er, som titlen siger, et svært spil, men husk, at øvelse gør mester. Hvis du godt kunne lide at spille Hard to Get, så prøv måske Insider eller Just One, som vi begge har lavet film til. Og husk, at du kan subscribe her på kanalen, så du får at vide, når der kommer nye film om brætspil. Vi ses.